Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der spiller vi Murder Mystery. Woohoo! Og jeg er innocent. Jeg plejer altid at få ret vildt i det her spil, og jeg plejer altid at dø som en af de første. Det må vi håbe jeg ikke gør. Hvis det er, der er en der dræber mig først, så bliver jeg virkelig sur jeg gør. Men, og grund til at jeg har ingen anden tøj på, det er fordi jeg er ingen anden fan. Og de her videoer, game-videoer hedder det, de kan da blive lidt længere end de normale videoer, fordi det tager længere tid at lave gaming. Så det er egentlig bare derfor. Ja. Og undskyld, fordi at der ikke lige er kommet nogle videoer ud de sidste par uger her. Men det har simpelthen været, fordi jeg har været så træt, at jeg simpelthen ikke har kunne orke at lave videoer til jer herude. Men jeg fik endelig gjort det, jeg gjorde. Og jeg håber, I vil kunne lide den her video. Oh my god, jeg får vildt, jeg løber bare i ringen. Ej. Det er det, jeg siger. Jeg altid ved, at jeg kan ikke finde nogen. Det var lidt mærkeligt. Jeg bare røg derned. Der er en lige her. Nej, jeg håber ikke, det er morderen. Hvis det var morderen, så var det godt, jeg løb væk. Det er ud til at have fundet en nyt sted. Oh my god, det gør ikke noget. Det er det samme sted som før. Seriøst. Det er det samme sted som før. Nej, nu sidder jeg fast. Jeg sidder fast. Nå, undskyld, hvis jeg kommer til at sige nogle lidt mærkelige lyde. Victory allerede, mand. Fedt. Jeg glæder mig til næste runde. Jeg håber virkelig, at jeg kommer til at blive morder. Fordi jeg elsker virkelig at være morder. Sheriffen var mord. Ej, det var morderen, der vandt. Hvordan kan det være det? Nå, ja, det er fordi, at når morderen dræber sheriffen, eller sheriffen dræber morderen, så ja, det er færdigt. Jeg håber, det bliver Hotel 2, fordi den synes jeg er så sjov. Nå. Hallo, du skal ikke hoppe oven på mit hoved. Seriøst? Nej. Jeg håber, jeg bliver morder. Nej, jeg er innocent igen. Seriøst, jeg hader at være innocent. Det er så kedeligt. Altså, det er det kedeligste i verden at være det. Men samtidig så er jeg også rigtig dårlig til at være morder. Men jeg er også rigtig dårlig til at være sheriff. Så jeg har lidt et problem. Fordi jeg er dårlig til at være alting. Og jeg synes det er kedeligt at være innocent. Det er også derfor jeg nærmest altid spiller Murder Mystery. Og det er også derfor jeg kender nærmest ingen af mappene. På grund af at jeg aldrig spiller det her. Men nogle gange så er jeg så heldig at jeg ikke farer vild. Hvad er det her? Der er et hul bagved. Ej. Ja, og jeg spiller på computer. Nej, jeg sidder fast. Nej. Sådan der. Jeg håber virkelig, at jeg ikke skulle sidde fast i den der 100 år, fordi så ville den her video godt nok blive lidt lang. Ja, og jeg går ud fra, at jeg ville synes, at videoerne bliver kedelige, hvis de bliver sådan 20 minutter lange eller sådan noget. Men bare roligt, det gør de ikke. Det lover jeg jer. Se, nu er jeg faret vild igen. Jeg løber bare i ring hele tiden. Så er jeg her igen. Wait, what? Er der bare sådan... Nej, seriøst? Nej, det her det er lidt mærkeligt. Nej, seriøst. Det er her. Ja, sorry for det, men jeg er seriøst faret vild igen. Jeg kan seriøst ikke finde vej. Og jeg kan heller ikke finde morderen. Oh my god, jeg stødte på endnu en mur.
Jeg hader, når det er på stået på mure. Hvis det er. Okay, jeg skal lige sige, jeg havde allerede lavet den her video en gang før, men så var det at den ikke havde været fuld skærm, så nu laver jeg den bare lige igen. Men da jeg lavede den før, så var det, at der blev jeg morder lige efter jeg stoppede min video. Det var sygt irriterende. Det er et challenge, jeg hader dig seriøst. Jeg var så tæt på at vinde. I hate you, Lea, et challenge. I hate you. Okay, vi tager bare en tilfældig. Den som alle andre ikke synes. Det gør ikke noget, nej. Og hvis I har nogle jokes, må I meget gerne skrive det ned i kommentarfelten. Lea et challenge. Lad dog være. Altså, jeg hader Lea et challenge nu af. Nu sådan igen. Jeg havde også kun 8% for min mor, der så det sådan lidt irriterende. Jeg skal faktisk lige på toilettet. Lige give mig 2 sekunder og lade være med tak. Ja, man skal huske at vaske hænder. Sådan. Så går vi videre. Nej, jeg skal ikke ind på mandetoilettet. Hvad laver jeg? Jeg er bange for alle. Jeg er bange for alle. Jeg er bange for alle. Jeg skal bare væk. Jeg skal bare væk. Jeg skal bare væk. Allerede fik vi. Der gik seriøst kun 110 sekunder. Og det er allerede vigtigt. Seriøst, det var verdens korteste game, det var. Det jeg altid plejer at skrive i den, det er, jeg skal altså skrive øst med skinke. Det plejer jeg altid at skrive i chatten. Og folk bliver bare mega sure over det. Det er sjovt. Den her map, den kender jeg. Det er den eneste map, jeg kender godt faktisk. Lær et challenge. Gå væk, jeg gider ikke at fint. Sweet er jeg med dig. Oh my freaking god. Hvad? Oh, I died. Au, mit hoved. Oh my god. Oh my god. Ej. Om det ikke er overhovedet nogen, der gider trade nu. Ej, nu så jeg ikke, hvad jeg blev. Ej, hvis det seriøst er sådan, at gamet allerede slut på sådan kort tid igen, så er det lidt træls. Altså en lille smule træls. Ja, bare lidt træls. Ja, jeg håber ikke, at dør igen. Mor der bag mig. Oh fuck. Fuck. Oh my god, oh my god, oh my god. Jeg mor der. Så lad os prøve at se, om vi kan spectate nogen. Ja, okay, det der er faktisk meget pæne morter. Nej, 2 sekunder, jeg fik lige en snap, den skal jeg sige. Jeg kan bare lige se på en der morderen imens. Yes, okay, ja, yes, okay. Ja, jeg gider ikke spectate mere. Vi går ind i inventory. Og hvor henne er det de der ting er? Det og der. Så tager vi den på, og den på. Sådan, nu ser jeg meget bedre ud. Ej, det er egentlig meget sejt at gå rundt med en sav bag på ryggen. Egentlig. Så skriver man bare lige ost med skænke i chatten. Fordi det gør jeg bare, når jeg keder mig, og så folk bliver mega irriteret. Især når jeg spiller det her med min bror, så bliver han så irriteret på mig, når jeg skriver det i chatten. Det hele startede, da jeg havde en live-aftale med mine veninder. Så spiste vi en ostemad. Og så skrev jeg først ost. Og så tænkte jeg ost med skinke. Det synes jeg faktisk meget godt. Så skrev jeg bare ost med skinke.
Så dagen efter, så gik mig og min veninde rundt og sagde ost. Så sagde jeg med skinke i min brors øre. Nu er der faktisk et gennembillede, jeg skal vise jer. Så her, hvis man går herind. Så bum, så er der et smukt sted. Victory for den der meget smukke morter. Ja, jeg ved godt, at det er underligt. Jeg synes, hun er smuk, men det er hun altså bare. Hvorfor er det, jeg altid skal være øverst? Seriøst. Altid den øverste, og så går jeg bare langsomt nedad. Og så står jeg oven på en træer. Hotel 2 har vi lige fået. Så prøver vi bank 2. Jeg er i challenge, jeg hader dig stadig. Og hvis du bliver sheriff den her runde, så hader jeg dig stadig. Alle de andre kan jeg ikke huske navnet på selv. Ja, du må bare være den, jeg hader. Okay, det bliver den sidste runde, og så stopper jeg den her video. Så vi må håbe, jeg bliver morder. Det håber vi virkelig. Okay. Det er simpelthen... Innocent. Seriøst. Jeg tvivler om den der. Jeg har set den, jeg ser Harry Potter, dansk parodi, og så jeg sådan en scene, hvor han stod sådan guld, og så sagde oh my god, jeg har fået guld, jeg kan ikke have det. Så sagde han, det mindede mig om det der. Oh my god, det var tæt på. Det var virkelig tæt på. Sådan virkelig. Okay, her er altid der, hvor der plejer at spawne rigtig meget. Jeg skal væk. Jeg skal fuldstændig væk. Jeg skal bare væk. Jeg skal bare væk. Det er bare væk. Nej! Nå, men tak fordi I så med på den her video. Jeg håber, at I meget gerne vil like og subscribe. Og så vil jeg også meget gerne skrive en joke nede i kommentaren. Så kan det være, at den kommer med i en af mine videoer. Hej hej!